Hej og velkommen i dag, der skal jeg lave en unboxing, og så tænker I, Kasper, hvad fanden har du nu været ude at købe? Jamen, jeg har købt et nyt kamera. Kameraet, jeg har givet cirka næsten 200.000 for det. Det er fandme en rækkerøv. Men så igen, jeg har ikke givet 200.000 for det, fordi at, jeg har købt det sådan på sådan noget smart nu, man skulle betale dage over sådan 15 år eller sådan noget. Så det skal nok gå, så jeg er ikke helt ruineret nu, men jeg tænker bare, at jeg unboxer den. Ja, den kommer så i sådan en kasse her. Skal jeg se, om jeg lige kan finde ud af det her. Det vejer en del. Det er et stort kamera jo. Jeg regner med, at jeg skal have den med ude, når vi skal til lagen og sådan noget. Så kan jeg have den med rundt. Skal jeg fandt på, at jeg griser den og sådan noget. Det kunne jeg. Så skal den bare lige op her. Så tænker I nok, Kasper, må du godt bare gå ud og købe et nyt kamera til så mange penge, når du ikke har en fucking skide, mand, din fucking idiot. Så siger jeg bare, ja, det må jeg gerne, fordi at når man køber det sådan på den måde der, så betaler man jo heller ikke. Så det er næsten bare som om man får gratis ting på sådan en måde. Okay, super. Kasper, dit kamera, du har nu, det er sgu da også fint nok. Det er ikke, når man er drikkerøv. For helvede, mand, hvorfor skal det være så svært at få det lort op, mand? Altså, jeg ved en lille smule om kamera og sådan noget. Men det her, det skulle sådan bare, det skulle bare være det nye, det skulle. Så jeg håber satme med, at det er godt, mand. Jeg snakkede lidt med Jørgen, I ved, hvem Jørgen er, ikke, og om det og sådan noget. Og han sagde sådan, det var simpelthen for dumt at købe, altså. Jeg var slet ikke på brug for sådan en stor eller for sådan en kamera. Men jeg tænker bare, nu skal jeg fandme lave video til jer, der bare giver god kval, altså. Så det første, vi møder her, det er i, er selvfølgelig et vas. Det her, det er ikke kameraet, det her. Det er det ikke. Det er bare totalt drikkerøv. Hvad fanden er alt det for noget lort, det her, mand? Er kameraet ikke her det sted? Hvorfor har jeg fået så mange kasser med? Det første, jeg kan se, det er... Hvad fanden er helvede det her? Det er et Black Magic. Sort magi. Neomagi. Det er, som man kan se sig selv. Yes, okay. Det er så har jeg masser af plads, så når jeg skal optage alle videoerne og sådan noget, så skal jeg ikke tænke over det. Hvad fanden er helvede er det her? Det er så til mikrofonen, man kan hoppe på. Hvad helvede, hvorfor fanden er det ikke samlet, mand? Jeg skulle ikke købe det sådan her, så det skal, jeg selv skal samle det. Så er der noget kortlæser. Så er der et objektiv til kamera. Det er det, man putter på. Det her, det er det der her 35 mm. Det er så... Det ved jeg ikke noget om. Det fik jeg bare ved, at jeg skulle købe. Og så har jeg købt et andet objektiv her. 50 mm. Det er også rigtig godt, hvis man skal sådan rigtig have sløre i baggrunden eller sådan noget. Det her, hvad står der? 24. Det er også rigtig drikkerøv. Jeg ved ikke, hvor meget det koster, de objektiver. Det var... Hvad koster de? De her tre objektiver, de koster kun 40.000. Så har jeg nogle flere SD-kort. Altså, det er samlet, at alt det her, det næsten koster 200.000. Så det er rigtig drikkerøv, jo, mand. Kommer kraftedeme ikke, Hanne, hun finder ud af, at jeg har købt det her, hvad hun sagde. Vil du ikke, jeg sagde til hende, Hanne, jeg køber for 200.000 kameraer. Så sagde hun, det går da fandme ikke ved, Kasper, mand, du har ikke engang råd til mad i svin. Og så sagde jeg, luk røven, mand. Og så har jeg så købt det alligevel. Så er der nogle barberier, er det ikke batteri? Nej, hvad fanden er det her? Jo, det er nogle barberier, jeg har lige købt tre af dem, hvor. Hvis noget, så kan man have den på, så kan man kigge ind i den, det gør. Total drikkerøv, mand, så kan man se, hvad man laver. Altså, jeg har ikke så meget behov for det der view. Men det koster kun 12-13.000, så det er lige meget, når man er gratis jo, altså. Nå, men det er så noget kamera, det her. Åbenbart. Der er sådan noget her, noget grip her. Jeg ved ikke, hvorfor fanden er det ikke samlet, det her? Har jeg kraftigt med købt et kamera, der ikke er samlet, eller hvad, man? Skal jeg selv stå og bygge det, eller hvad? Det er for at IKEA lort, det her. Er det bare alt det her, det er bare til at samle det med, eller hvad? Det er da totalt dumt, det er, mand. Hvad fanden er i helvede er det her, når det er til batterier? Hvor fanden er kameraet hen? Nå, så er det kameraet, der er i den der. Hvad fanden er det her? Det er noget med noget i det her, det er også til kameraet, når man har alt det der på. Hvad helvede, så er det kameraet, der er her. Så har jeg lige kameraet her, mand. Hold kæft, det drenge. Kæft, det ser en lille uge. Så kan den filme i 4K. Det er fandme højt, mand. Det kan YouTube ikke engang tage. Altså, vi er egentlig lige glade med alt det andet værk her. Det er sgu ikke så vigtigt, mand, fordi... Hvor fanden er jeg klar, at min prop lukker? Det her, det her, det hele, det ligger. Hvor fanden i helvede åbner, mand, den her? Jeg tænker I nok, Kasper, får du ikke råmange problemer nu med sådan med økonomien og sådan noget? Prøv at høre her.
det er en investering jo. I skal tænke på, at jeg kan jo ikke bare rende rundt og filme på det, jeg filmer på nu hele tiden. Jeg skal da have et ordentligt kamera jo. Så det her, det er det nyeste, kunne jeg læse mig til. Og det skulle være ordentligt drikkerøv. Vi kan prøve at se, hvordan det ser ud, mand. Det ser sgu da ordentligt drikkerøv ud. Nå, nu skal vi se her. Hvad er det før? Vi skal lige, jeg har lige glemt alle de her kabler. Så der er det kraftige, mand. Hold kæft, det er drikkerøv. Så kan jeg bare rette rundt og så bare filme med det. Så kommer der objektiv, og skal man så bygge alt muligt andet på. Så kan jeg bare gå rundt og filme mig selv. Hvad så? Velkommen i dag. I dag... Hov, jeg vender det forkert, gør jeg ikke? Hej, så det er bare et nyt vlogkamera her. Så kommer der også en lens på og sådan noget. Så kan, bare, så kan vi lige trykke her, så filmer man. Så bare, goddag. I dag, der skal jeg det her det. Det er totalt drikkerøv, mand. Så det er mit nyt kamera her. Det har kostet cirka 200.000, så yes, men jeg håber simpelthen ikke, at vi ikke har det, hun finder ud af det, så jeg kratter mig på skier, mand. Nå, men hvad her det? Ja, jeg håber, det er bare en lille unboxing. Jeg tænkte bare, nu har jeg kræbt det med, jeg har ikke kommet i gæld, for jeg har ikke betalt noget endnu, men hvis jeg havde det, hun finder ud af det, så bliver jeg nødt til at aflevere det hele tilbage, så jeg håber, jeg fandt det ikke, hun gør, mand. Men tak fordi I så med. Det var bare lige sådan en lille unboxing. Jeg håber, I nødt til med, og så ses vi en anden gang. Tak fordi I så med. Så der var totalt drikkerøv, mand. Det ligner kraftigt med en bombemaskine, det der. Satan, mand.